At finde den rette forsvarsadvokat kan være afgørende, hvis du står over for en straffesag. Med 30 års erfaring ved jeg, hvor vigtigt det er at vælge en advokat, der forstår din situation. En erfaren forsvarsadvokat vil kunne navigere i det komplekse retssystem og sikre, at dine rettigheder bliver beskyttet. Det er vigtigt at finde en advokat, der har specialiseret sig i strafferet. Når du søger en forsvarsadvokat, bør du overveje deres erfaring med lignende sager. En advokat med en stærk track record kan give dig den bedste chance for et positivt udfald. Kommunikation er nøglen i ethvert advokat-klient-forhold. Sørg for, at din advokat er tilgængelig og villig til at forklare komplekse juridiske begreber på en forståelig måde. Det er også vigtigt at føle sig tryg ved sin advokat. En god advokat vil lytte til dine bekymringer og arbejde tæt sammen med dig for at udvikle den bedste forsvarsstrategi. Overvej advokatens omdømme i det juridiske samfund. En advokat med et godt ry kan have bedre adgang til ressourcer og netværk, der kan være til gavn for din sag. Prisen for juridisk repræsentation kan variere, så det er vigtigt at diskutere honorarer og betalingsmuligheder på forhånd. En gennemsigtig advokat vil give dig en klar forståelse af omkostningerne. Spørg om advokatens tilgang til sager. Nogle advokater er mere aggressive, mens andre foretrækker en mere forhandlingsorienteret tilgang. Vælg en stil, der passer til dine behov og komfortniveau. Det kan være nyttigt at læse anmeldelser eller tale med tidligere klienter for at få en fornemmelse af advokatens arbejdsstil og succesrate. Dette kan give dig værdifuld indsigt. En god forsvarsadvokat vil også være opdateret med de nyeste love og retspraksis. Dette sikrer, at de kan give dig den mest aktuelle og effektive juridiske rådgivning. Overvej at mødes med flere advokater, før du træffer en beslutning. Dette giver dig mulighed for at sammenligne deres erfaring, stil og kemi med dig, hvilket er afgørende for et godt samarbejde. At vælge den rette forsvarsadvokat er en vigtig beslutning, der kan påvirke udfaldet af din sag. Tag dig tid til at finde en advokat, der kan repræsentere dine interesser bedst muligt. Kontakt KGN for hjælp med at finde den helt rigtige forsvarsadvokat til din sag.